bare to her, den kostede så 195 kroner i også de der i 50'erne, og 131 som færdigstang. Ja. Den kostede altså lidt som 195 som færdig, og 131 som byggesæt. Ja. Hvad er den værd for en samler i dag? Den kan nok koste 300-400 kroner. Det er ikke en, der er meget værd. Nej. Men der er nogle stænger, der er højt oppe i pris, ikke? Ja, dem, der er højt oppe i pris, det skal være hardy og sådan noget engelsk noget. Ja. Det skal være noget, der er for... Har du sådan nogle? Ja. Må jeg se dem? Ja. Men jeg skal lige finde den først. Ikke mange har jeg, men jeg har nogen. Her er en... Det her, den har det. Den her. Det står hardy der. Ja. Hvad er det, der gør den specielt? Jamen, det er jo, fordi det er engelsk, og det er sådan legendarisk, fordi de begyndte jo at lave sådan den der, den er fra 1950, den der skarhjelstang der, ikke? Dem her, nogle af dem er helt fra 1800-tallet. Den er ikke fra 1800-tallet, men der er nogle af dem, de er helt fra 1800-tallet. Ja. Det var der, hvor de fandt på det. Og her er så en, du ser, det er splitcane. Det er limet sammen af sådan nogle tapper. Ja. Så begyndte man at lave nogle, der var hule indeni, så var de lettere. Det her, det er noget af det første, der er lavet af fiskestænger, og det er en greenheart. Så det er en massiv en, man har lavet. Ja. Og det brugte man greenheart, altså 60-årig greenheart. Det er egentlig det første, der blev lavet den her. Den kan godt koste lidt. Ja. Specielt hvis det er en hardy. Ja. Og det her, det er sådan en hardy. Men den er sådan lidt modtaget, og du kan sige, at man kan næsten altid kende en hardy på, at den har sådan et beslag her i bunden til hjulhånderen. Den er sådan sat ind med sådan. Ja. Du kan sige, de andre her, de har jo sådan en holder, der ikke også. Det er en nyere hardy. Ja. Og så hvad det her så. Ja. Så det er, men de der hardystænger, det er dem, der er de mest eftertragtede. Ja. Men igen, det danske marked er jo ikke så stort, så hvis du selv sådan noget, så skal du til England. Ja. De vil give mere for. Ja, men du er mere til at købe. Ja. Og det her, det er så... Skal tage dem ud, dem her. Det er nogle forskellige stænger, du har. Ja, det er en af glasrostængerne her. Ja. De er så yngre, så er det her. Ja, det er glasrostænger. Så først var det jo greenheart, så blev det splitcane, så blev det glas, og så blev det kul, og så blev det carbonfiber til sidst. Ja. Det er dem, man fisker med i dag. Ja, for de er meget lettere. De vejer det halve jo. Ja. Altså carbonstænger, de var det alle. Ja. Dem er der ikke nogen af her, carbonstænger. Men, men det, bortset, hvis vi nu ser bort fra tun, så er det meget åfiskeri, det du samler på her. Ja, jeg fisker mest på åfiskeri, ja. Ja, det er ikke havfiskeri. Nej, der er også nogle havblinker ind imellem, det er der. Ja. Det er der, så. Ja. Jeg kan lige prøve, hvis vi skal have med os. Lad os lige se, hvor det var. Nu er det inde. Der kan I se her. Jeg ved ikke, om jeg kan få det. Nu siger det er fra Alaska, og så er der en bjørn derovre. Og jeg står så, jeg har fået klud af linen, og så står jeg så med ryggen til bjørnen, og så har jeg slet ikke set, at den var der faktisk. Og så de andre, de tog så et billede, og så grinte de af mig, fordi den stod lige der bagved. Så. Ja. Det er nede fra Russian River på Kina-halvøen. Ja. Vi skal også se den der fisk, du har. Du nævner, du var fanget nede. Var det i Egypten? Eller hvad var det? Ja, den er her. Det er den der... Her har vi den fisk fra... Det er den der Nilabor fra Egypten. Ja. Og så kan du lige tage den her med os. Det er fra... Det er fra Thailand her. Ja. Sådan en, der er fanget. Så lige tage den her med os. Den her også, det er min fiskekammerat fra Thailand. Ja. Hvad er så dem, du har hængende her? Ja. Den der, det er en coho fra Alaska. Det er en sølvlaks. Altså, øgenavn, det er en sølvlaks, men det rigtige navn, det er, og den er fanget på Helso i Cordova i Alaska. Det er en, jeg har fanget over. Og den røde der, hvad er det for en? Ja, det er så en... Den røde deroppe, det er en red salmon sockeye. Altså sockeye, det er sådan ligesom sockeye salmon, det er det rigtige navn. Men sådan, og her i Danmark, der kalder vi den så for rødlaks. Ja. De findes ikke her i Danmark, den art.
Og det der, det er så en rainbow trout, også fra Alaska. Fra rainbow trout, ja. Ja. Fra Connecticut River. Ja. Også nogle, du har fanget? Ja. Hvor var det, jeg så, du havde? Så her, der er der en, en havørre. Sådan en. Det er så ikke en, jeg har fanget. Det er en, jeg har fundet på en auktion, som jeg købt. Ja. Fordi at, den købte jeg sådan lidt billigt. Ja. Så jeg har ikke skrevet mit navn på, fordi jeg ville ikke skrive noget, der var forkert. Nej. Så er der bare nogen, der har set den anden sted. Ja, nemlig. Så det vil jeg ikke gøre. Så her, det er en, også en fra Alaska. Det er en pink salmon. I Alaska, der har man 5 forskellige laksarter. Så de har vel en. Ja. Ja. De har ikke. Men der er 5 forskellige laksarter. Det er sådan en pink salmon, den der. Også fra Alaska. Det er også en, jeg har fanget det om. Ja. Og her har vi så en, det er så en laks på Skjernå. Det er ikke en, jeg har fanget, men den er fanget i Skjernå, så har jeg lavet en model af den. Ja. Den er lavet i glasfiber. Det er flot lavet. Og her har vi så en kongelaks fra Deska River. Det er også en, jeg har fanget. Der er mange minder i den. Ja. Ja. Du har et sjovt fiskehjul her, man kan gennemskue. Skal vi tage den der med os, den der oppe? Ja, det skal vi også med. Ja. Det er en Dolly Varten. Også fra Alaska. Ja, det kan vi lige. Så kan vi. Den kan vi lige. Ja. Hvordan finder man på at lave gennemsigtige fiskehjul? Jamen, det er for at sælge dem, jo. Ja. Altså, det, de kalder dem for salesman's module på svensk. Nå, ja. Og det er så sådan nogen, de har brugt til... I butikker? I butikker. Ja. Og så kunne man kigge ind i den. Og så kunne man blive overbevist om, hvor gode de var. Ja. Nu skal vi den her med. Hvor er den? Den er der. Jeg kan sige, her er sådan en salesman's module her. Den kan man så se, hvordan det hele det kører rundt derinde. Ja. Ja, det er demonstrationsbrug. Ja. Her er så en mere. Den er sådan lidt mere avanceret, fordi den har de så været det hedder skåret op heroppe, så man kan se. Nå ja. Okay. Så kan man kigge det hele der. Ja. De er jeg vil ikke sige, de er umulige at få fat i, men de er svære. Ja. De er sådan nogle lidt svære. Men selve den her udstillings etage her, den har du da også brugt mange timer på at, ja, ja, ja. At sætte i stand. Ja, det har jeg også sådan, du har lavet det meste af det selv, ja. Så du kan lidt mere end bare elektricitet? Ja, jeg har alle de der brædder, det har jeg så købt på sådan et savværk, og så har jeg en her Benny, han har sådan en tykkelsesøv, og jeg stod og høvde dem alle sammen der. Okay. Og så har jeg skåret dem op og malet dem. Ja. Så hele det her rum her, da vi bygger huset, det var ikke gjort færdigt. Det var bare sådan ro. Ja. Så har jeg selv lavet det her. Ja. Det er rigtig flot. Og så fandt jeg de her, alle de her glasskab, dem fandt jeg i en butik. Ja. Vi kunne så, ja. Som der var nedlagt. Og så købte jeg den der. Og så sådan en butik, hvor de havde alle de glasskab, der var lukket. Ja. Så kunne jeg så købe dem. Det har du brugt mange timer på. Ja. Ja. Og så, ja. Ja, hvis man skal forklare det hele sådan historien om alle fiskehjulene. Så er det ikke tid nok. Ej. Men ud over fiskehjul, så har du også interesseret dig for motorer. Og det skal vi så se på. Din samling af Lotus, de to Lotus-biler. Ja. Ja, ja. Jeg har så købt sådan to. Så har jeg... Oppe i Nordsverige, der havde jeg købt en gammel Forlangia med sko baghovedet. Ja. Og det er jo en, jeg fandt deroppe sidste sommer. Og den købte jeg, så en svensker ham i sig selv. Så den står på en, jeg kender deroppe. Den står på hans ødegård. Og så har jeg en gammel Ford Escort til at stå deroppe. Og det er meningen, vi skal hente dem her til sommer. Ja. Og så skal vi så have dem til Danmark. Ja. Og betale afgift af dem og lave dem i stand. Ja. Men de er ikke så rusten, fordi oppe i Nordsverige, der bruger man ikke salt. Nej. Der bruger man kun sand og sådan noget. Ja, noget split. Ja. Så de er i god stand.
Det er dejligt. Og det er nogle gamle nogle, det er som, ja. At det ikke meningen, jeg vil beholde dem. Jeg tager dem bare, jeg synes, det var sådan et godt tilbud. Ja. Jeg vil ikke sige, hvor meget det kan få. Nej, nej, det må man ikke, når man er krejler. Nej. Vi ser på Lotus. Ja. Lars, nu står vi her ved din Lotus-biler. Hvordan er du kommet i tanke om, at du vil have sådan en flot, grøn Lotus? Jamen, det er sådan, fordi jeg interesserer mig. Jeg altid gerne vil have sådan en. Ja. Og så har jeg købt sådan en Lotus 11. Ja. Og det var sådan en, der vandt Le Mans i 1957. Ja. Og det var Jim Clark, der kørte den. Ja. Og så har jeg købt den på auktion i USA. Ja. Og så fået den importeret. Og det, der er sådan lidt sjovt ved den her, det er, at den har været i Danmark i 1983, og så køber jeg den tilbage. Og så fordi den har været indregistreret i 1983, så var den forholdsvis nem at få nummerplade på. Ja, for ellers så kunne man ikke få nummerplade på sådan en, hvis man... Jo, det kan man godt, men så skal jeg lave sådan en type, så sådan noget, men det bliver dyrt. Ja. Det bliver dyrt og besværligt. Ja. Hvad årgang er den Lotus her? Den her, altså det er sådan en fra 1957, men... Oprindeligt var den med en aluminiumskoloss, og nu er det så bygget om til en, fordi den gik til, og så er den bygget om til en glasfiberkoloss. Så officielt er den fra 1983. Ja, okay. Fordi den er bygget om. Ja. Hvad er der i af motor? Jamen der er en 1600 kubikcentimeter motor i, og sådan en BNC-motor. Ja. Så den yder nok en 120-130 hk. Ja. Og BMC, det er også dem... Ja, British Motor Company. Ja, de lavede ikke også Morris? Jo, de lavede også motor til Morris og MG og sådan noget. Ja. Ja. Og så er det en MG midtet gearkasse. Ja. Fjertrins. Ja. Men på et eller andet tidspunkt, så besluttede du for, at du gerne ville have sådan en. Ja. Og så finder du den i USA. Ja. Og køber den, uden at have set den sådan... Ja. Jeg tænkte, det kan ikke gå helt galt det her. Hvis du ikke kan få nummerplanen eller det her, så kan jeg altid sende den videre. Så den ja. Og så har vi så fået den sendt ind til Amsterdam. Og så via det her fest til Amsterdam. Og grund til, at vi vælger Amsterdam, det er fordi, skal man kun betale 20% af momsen. Ja. Og hvis man kommer ind i Esbjerg, så skal man betale 25%. Ja. Når den er kommet ind i EU, så skal man ikke betale sidst. Nej, det var da et godt råd at få der. Ja. Men hvad årstal får du den hjem? Jamen det gør jeg så, lad os se, det her så ved i 2019, lige før jul. Ja. Lige før det corona, var ikke i 2008. Ja. Udover at nyde den, hvad bruger du den så til? Jamen så kører jeg så lidt med konfirmand og sådan forskelligt. Ja. Så kører en tur, og så har jeg deltaget i sådan nogle opvisningsløb på Jyllandsringen. Altså bare sådan nogle pauseopvisning, hvor vi har kørt rundt med den. Ja. Og så ikke sådan rigtig rejs, men sådan lidt rejs. Ja. Kører stærkt, men ikke rejs. Nej, ikke rejse, nej. Vi, hvis dem bagved, de vil forbi mig, så lukker jeg dem bare forbi. Jeg skal ikke til at ligge og slås med dem. Nej. Hvad er tophastigheden? Ved du det? Ja, den kan... Jeg har været oppe på en 180 stykker nede langt. Den kan nok køre 200 eller sådan noget. Ja. Jeg var ikke helt op, men så tænkte jeg, nu må det halve til at bremse. Nu kommer jeg for tæt på sving. Ja. Ja. Men den accelererer stadigvæk. Ja. Så, og den kan nok køre fra 0 til 100 på en 5-6 sekunder. Hold da. Ja, det er godt. Ja. Det er, hvad en elbil gør i dag omtrent. Ja. Ja. Så er der også en anden Lotus, men den ligner sådan mere hverdagsagtig. Ja, det er en Lotus Super 7, den har jeg haft i mange år. Ja. Den findes der omkring et par hundrede stykker i Danmark, af den der, det er en S4. Den er sådan mere, ikke så sjældent som den kunne. Den yder, den har jeg formået til 145 heste, og så vejer den 500 kilo. Ja. Så den kan også... Den kan flytte sig. Ja, ja. Men det er sådan en, når det er godt solskinsvejr, så tager du en tur af den. Det gør. Og fruen, ja. Ja. Så det er, den har jeg så haft i, ja, den har jeg haft i 15 år har jeg haft den. Er du med i nogen veteranklub? Er jeg med i Klub Lotus? Ja, og det er en engelsk klub, eller? Nej, ja, det er Klub Lotus, det er en dansk klub. Klub Lotus Danmark. Og de lejer en bane i... hvad det hedder, i Sverige en gang om året. Skudtrup, en band hedder Skudtrup. Ja. Og så leger de Jyllandsringen en gang om året, og Ring Padborg en gang om året. Ja. Og så kan vi så få lov til at køre med der på 500 kroner per meter. Ja. Så leger de banen. Men det skal være indregistrerede biler. Vi må ikke køre med uregistrerede biler. For nogle år siden måtte vi godt køre med uregistrerede biler. Altså rejsebiler. Ja. Men det må man ikke mere. Man skal køre med nummerplader. Ja. Der kommer ud af.
Og der, nu har de så lejet den her midt i juli, og, eller juli har de lejet banen, og der har de lejet den 4 timer. Vi skal give 33.000 for at lege den i 4 timer, og så tilstrækker vi alle sammen i løbet af dem, der melder sig til, at vi får 1 gange 20 minutter alle sammen, altså 4 gange 20 minutter. Altså for 4 timer, så bliver det 4 ture for 4 timer. Ja, ja. Ja. Hvor mange er I nu? Jamen, der er 400-500 medlemmer. Sådan noget. Er det virkelig det? Ja, så kommer der også sådan en som Esprit. Det var jo sådan en Lotus, som James Bond han kørte op af vandet på i den der film der. Ja. Så nogen kommer der også. Og ja, okay. Der kommer jo Elise. Og, ja, der kommer det hele. Ja. Der kommer alle de der gamle Lotus. Ja. Skal du med der? Ja. Ja. Jamen, så god tur. Ja. Jeg skal være med. Så skal vi sørge for, at vi har godkendt hjelm og dækken af i år, eller hele år. Ja. Det er for lov til at give lidt gas. Ja. Det koster kun 500 kroner, så det er jo ikke så slemt. Nej. Ja, vi kan jo ikke holde pengene hjemme i lokalskolen, for klubkassen vi kommer til at spæde lidt til. Ja, det er klart. Det må det være. Men de har sparet mange penge op igennem året, så det går nok. Ja. God tur.